Hej kære venner, så er nærmere dagen så, hvor vi her på Gildevej er glade og stolte over at kunne udgive Drømme og Energifelt af Frank Lorentzen. Og den udkommer den 11. maj, og i den anledning der holder vi en lille reception hos Soulbooks Læderstræde 13 i København, Indre København, og det er kl. 16. Så hvis du har mulighed for, kom og vær med til at fejre udgivelsen. For det er jo en bog, Frank, som rigtig mange har ventet på. Og i hvert fald i vores kredse, og det er det jo garanteret også i dine, hvor dine klienter, dem der går til jeres undervisning osv., har ventet på den her bog. Frank, hvor mange år har du arbejdet med det her? Jeg har arbejdet siden, altså sådan rigtig professionelt som drømmetyder, har jeg arbejdet siden 1983. Ja. Hvad fik der startet? Hvad var det, der var årsagen, at du lige pludselig tog hul på det? Ja, altså årsagen var, altså jeg selvfølgelig interesseret mig for drømme lige siden min barndom. Mm. Og ungdomsår, og har altid skrevet mine drømme ned, og altid altså beskæftiget mig med dem, men helt privat jo. Mm. Og uden jeg egentlig vidste ret meget om den viden, der lå omkring drømme, så har jeg selvfølgelig læst Jung, og jeg har læst Freud. Mm-hmm. Men derudover, så må jeg nok sige, at det, der gav skubbet, det var mit møde med den spirituelle eller lærer Bob Moore fra Irland. Ja. Hvornår begyndte du hos ham? 83. Okay. Så det er umiddelbart lige i det er i der. Det og så er inden den tid har jeg så gået i rigtig mange diverse drømmegrupper i flere år, jo, altså, før 83. Hvor andre har lavet nogle grupper, hvor du så har været en del af. Ja, okay. Hvor jeg har. Ja. Og det har selvfølgelig, det at gå i en drømmegruppe, giver virkelig et forståelsesgrundlag for drømmene. Men jeg tror, at min egen beskæftigelse med drømmene har betydet meget for mig i min forståelse af drømmene. Mm. Fordi at, ja, selvfølgelig. Det er ligesom noget naturligt, og noget, som man bare føler sig naturligt hjemme i. Mm. Og ikke bare det, men også fordi, at drømmene udvikler det der her intuition, eller kontakten til ens intuition. Mm. Og det betyder også, at den bliver skærpet i forbindelse med at forståelsen af en drøm. Selvfølgelig. Ikke også? Ja. Så, men siden 83 har jeg faktisk haft det, man kalder klienter, og mange klienter. Ja. Jeg har jo selv været en af dem, selvom det er foregået på gader og stræder, så har du virkelig været skyld i nogle af de vigtigste gennembrud for mig på min spirituelle færden, via at du har tydet drømmene for mig, som sådan nogle drømme, som man aldrig glemmer. De vil altid blive ved med at stå. Jeg har skrevet dem ned i nogle af mine bøger også. Men Frank, lige nu vil vi bare lige stå et slag for bogen, og jeg glæder mig til, at vi kommer til at få nogle længere snakker omkring drømmene her på Cosmoporta. Mm. Så det, som jeg bare lige vil sige nu, det er, at bogen her indeholder ikke bare nogle Franks forklaringer om sit arbejde og forståelse af, hvad drømmene egentlig er, og hvilken betydning de har. Men det er også et enormt opslagsværk, hvor man kan slå alle mulige og umulige arketypiske drømmeord op, og få en forklaring på, som ikke alene knytter an til, hvad drømmen kunne betyde, men også, hvordan det virker ind på energisystemet. Ja, energisystem og krop. Ja, hvordan, det er også noget, du arbejder med. Og det vil jeg egentlig hellere have, at vi går dybere ind i, når bogen er kommet. Ja. Fordi der bliver mange forskellige ting at tale om, tror jeg, så dele det op i forskellige emner. Men, kære venner, altså den 11. maj, og bogen kan også købes på gilalej.com, hvor den kan købes portofrit,
og I kan få den tilsendt med en dags varsel. Bogen koster 298 og er på næsten 300 sider. Tillykke alle sammen med bogen.